Jeg hedder Else Marie Lissau, og jeg er sygeplejerske. Jeg er specialiseret inden for kosmetisk dermatologi, og jeg har arbejdet med det her siden 96. Der var faktisk ikke rigtig nogen, der opdagede det sådan lige til at starte med, anden en dag jeg sad med en veninde en aften, og så siger hun, at jeg synes godt nok, det er utroligt, at du ingen fine linjer har oppe i panden. Det er enormt træls at møde på arbejde om morgenen og få at vide, du ser træt ud, og du ser sur ud. Er du det? Og så man egentlig har det godt, og man har sovet godt. Der var ingen, der vidste, at de havde fået lavet noget. Jeg fik faktisk ingen reaktion andet end, at alle syntes, at jeg så godt ud, og jeg så frisk ud og glad ud. Det er rart, at det indre stemmer overens med det ydre, og det er ofte derfor, man kommer her. Det er meget naturligt. Det er ikke noget kunstigt over det. Og det tror jeg heller ikke, du får Else Marie til. Det er ikke så tabubelagt mere, men jeg synes alligevel, der mangler åbenhed. Fordi de fleste skilter ikke med, at de får lavet lidt. Og det, man ofte ser ude i samfundet, det er, at man ser, at dem, der får lavet for meget, der får for store læber eller et helt forstenet ansigt. Altså, jeg har ikke nogen forhåbning om at komme til at se 10 år yngre ud. Nej, jeg har lige været i magasin og fået en læbestift. Mine læber, de reagerede allergisk over for det, så jeg hæver lige lidt i dag. De der forklaringer, de findes stadigvæk. Men jeg synes, man skal sige, at jeg har fået Restylane i læberne, fordi jeg synes, mine læber var for små. Og det passer ikke til mit ansigt. Jeg vil gerne have der harmoni. Når man går derude på gaden og tænker, at jeg har nogle rynker, hvordan kan jeg komme af med dem? Så for at tage stilling selv, så skal man vide, hvilke muligheder findes der. Så ud fra det, jeg ser, der kan jeg så komme med nogle løsninger. Det kan være, der er 3 løsninger på dit problem. Og så går jeg ind og fortæller om de 3 forskellige løsninger, både den teoretiske del, men også den praktiske del, og viser før- og efterbilleder. Og så er det muligt, at du kan tage stilling til, hvad har du så lyst til? Så det er et samarbejde mellem dig og mig. Hvad skal der til her? Og så finder vi ud af, hvad passer, også økonomisk, og hvad er der tid til. Folk har en eller anden idé om, at det koster mange tusind, men det gør det jo faktisk ikke. Du får et resultat med det samme. Bare hoppe ud i det, fordi det er slet ikke så farligt. Altså, og man bliver så glad for det bagefter. Jeg synes, man skal gøre det naturligt. Jeg synes, det er vigtigt, det naturlige, fordi det er også kun på den måde, man kan være med til at påvirke samfundet til, at samfundet kan acceptere, jamen det her, det er i orden. Det er stadigvæk naturligt. Det er vigtigt, det er naturligt. Det, jeg synes, vi skal, det er, at vi skal skabe harmoni og balance i ansigtet. Sådan, at man føler sig godt tilfreds med det. Så det indre stemmer overens med det ydre.